Mit navn er Malene Joy. Jeg sidder her med Regitze Rosenvinge. Vil du ikke fortælle lidt om, hvem du er? Det kan du tro. Jeg er 26 år gammel og smykkedesigner og rejseblogger. Jeg har boet i tre forskellige lande. Jeg har boet 4 år i Schweiz, jeg har boet i Bruxelles, jeg har boet i Portugal. Så jeg har rejst en stor del af mit liv. Og så besluttede jeg mig for et halvandet års tid siden har det været at starte en blog, hvor jeg kunne dele mine oplevelser med folk rundt om i verden. Og det er så faktisk blevet til en deltidsbeskæftigelse nu, hvor jeg rejser rigtig meget også. Så det er rigtig spændende. Ja, nu vi sidder og snakker sammen her, der repræsenterer du lidt noget andet. Vil du ikke fortælle mig lidt om det? Det gør jeg. Det er jo mine smykker, som står her. Jeg har et smykkemærke, der hedder Rosenvinge Jewelry, som jeg startede i efteråret 2013, så det er et halvt års tid siden. Og det er, som I kan se, håndlavede smykker i ægte læder og slangeskind og krystal. Så det er det. Hvad for nogle tanker har du gjort dig, sådan inden du kaster dig ud i at lave smykker? Jamen altså, jeg gjorde det primært, fordi der var rigtig mange, der fortalte mig, at de synes, jeg havde et produktnavn, der hedder Rosenvingens efternavn. Og det var der mange, der ligesom forbandt med nogle smykker eller noget mode på en eller anden måde. Og så besluttede jeg mig egentlig for at gøre brug af mit efternavn, fordi det er et rigtig godt produktnavn. Og så lancerede jeg min første smykkekollektion i forlængelse af min blog. Så man kan sige, at det spiller lidt sammen med min blog, Luksus i hverdagen, altså hverdagsluksus for kvinder. Det er konceptet for både bloggen og for smykkerne, ikke? Du går fra at være blogger og ligesom leve af det, og til at ture og kaste ud i sådan et smykkeprojekt. Fordi en ting er, at man selvfølgelig har en god idé, og man har viljen, men hvad er det, der gjorde forskellen? Jamen altså, jeg tror, at det hænger sammen med, at jeg altid har prøvet nye ting. Jeg har altid været vild med at springe ud i noget nyt. Ligesom have sådan lidt gyngende grund under fødderne. Det har jeg altid rigtig godt kunne lide. Jeg kommer fra en iværksætterfamilie, som i generationer faktisk har været iværksætter. Så det har smittet meget af på mig. Jeg ved, at jeg har baglandet til ligesom at hjælpe mig igennem, hvis jeg har nogle problemer eller et eller andet. Ikke? Så jeg tænkte ikke så meget over det, men ligesom passionen for det at skabe noget selv og drivkraften, den har bragt mig her til, hvor jeg er i dag. Altså, hvordan har du tænkt i forhold til finanskrisen og det at starte op selv? Finanskrisen har været i gang i nogle år efterhånden, og det bliver jo kun bedre. Vi har fået en bedre økonomi i Danmark. Vi tror stadig ikke, vi kan tillade os at bruge nogle penge, men vi kan faktisk bruge langt flere penge, end vi gør. Det er ikke rigtig noget, der har spillet ind på sådan på mine projekter her. Jeg har gjort, hvad jeg har haft en passion for, og det er at skrive og være kreativ. Jeg har altid et eller andet sted altid lavet smykker og være kreativ, ikke? Så jeg har bare sådan forbundet de to i dag. Så det er ikke noget, der har afskrækket mig på nogen måde. Nej, og jeg kan forstå, at du netop vækster jo her i krisetiden. Hvad tror du, du gør anderledes? Hvad er det, du gør godt? Hvor udmærker du dig henne i forhold til? Jamen, ja, jeg tror, jeg udmærker mig, fordi jeg er så sindssygt passioneret omkring det, jeg laver. Man skal være rigtig god som iværksætter til at stå op hver morgen og strukturere hele sin dag. Og ens dag er ikke fra 8 til 4 eller fra 9 til 5. Ens dag starter klokken 7 om morgenen og slutter klokken 11-12 stykker om aftenen. Og det skal man ville. Og det kan være på bekostning af forhold eller familierelationer, eller hvad det nu kan være. Men man skal virkelig ville det her, og være god til at sætte sine ting i schema. Altså planlægge alt fra en halv times frokostpause til indkøb og de ting, man skal ud over arbejdet. Så det kræver rigtig, rigtig meget planlægning, og selvfølgelig en hel del passion for det, man laver. Ikke? Det tror jeg er grunden til, at jeg er her i dag. Jeg ved, du har selv og stadigvæk selv og laver noget af det. Det gør jeg. Det er lige her ved det her bord. Det startede ved det her bord faktisk for lidt over et halvt år siden, og så er det så gået rimelig stærkt, så jeg har bevæget mig ud af lejligheden efterhånden. Men det er klart, det har været en rigtig god base for mig at starte her. De fleste designere og folk, der laver noget stort i dag, de er jo startet hjemme med spisebordet, ikke? Så det er det legendariske spisebord, vi har her. Og der begyndte jeg at lave blandt andet min læderkollektion, som var den første kollektion, jeg lavede, efterfulgt af min krystalkollektion herovre. Så det var simpelthen her, det foregik. Mm. Det vil sige, det er læderkollektionen, der ligesom er din signatur? Det kan man godt sige, ja. Og de er alle sammen dobbelt læderarmbånd, og præget med en magnetlås og en krystal og en vinge i tibetansk sølv. Vingen, det er min signatur, for det er en vinge med en rose indeni, altså rosenvinge. Så ja. Det er fint. Mm. Hvor ligger vi henne prislejemæssigt? Jamen, det er jo meget rimeligt. Som jeg også sagde tidligere, så er det bare hverdagsluksus. Kvinder skal have råd til det her i hverdagen. Så det er ikke dyre ting. Det ligger på 2,99 per armbånd. Slangeskind, som vi har heroppe, det er lidt dyre. Det ligger på 3,99. Det er ægte slangeskind.
Og vores krystalarmbånd, som mange kombinerer med læderarmbånd, de ligger på 189 kroner, så det er meget rimeligt. Hvad er det, hvis jeg sad derude som seer, de seer, der sidder og ser med, og tænker, jeg skal bare eje sådan en armbånd? Ja. Hvor skal man gå hen og få fat i sådan en armbånd? Jamen, det kan man gøre i et udvalg af butikker efterhånden, men jeg vil altid råde folk til at gå ind på vores webbutik, www.regitzerosenvind.com. Der har vi hele udvalget af alle smykker, vi har på lager, og der har man mulighed for at kontakte os, hvis man vil have et smykke customizer til sin kæreste, vi kan sætte et hjerte på eller et eller andet, ikke? Så det er den vej, man gør det. Så der er lidt muligheder der? Der er mange muligheder, ja. Det lyder jo som om, at det går den rigtige vej for dig. Hvordan skal det se ud i fremtiden? Hvad er drømmen? Jamen altså, min drøm er selvfølgelig at kunne komme til at leve 100% af min blog, mine rejseaktiviteter og mine smykker. Og det er det, jeg er i fuld gang med at gøre nu. Jeg laver ligesom alt det hårde benarbejde for det liv, jeg gerne vil leve om 5-10 år. Ikke? Så... Ja, jeg vil bare gerne ekspandere selvfølgelig, at komme ud i en masse butikker herhjemme, men også i udlandet. Jeg har et par aftaler med butikker blandt andet Schweiz, som jeg skal besøge her i maj. Så der er helt sikkert et marked til det. Så drømmer jeg af en kæmpe international imperie nærmest. Ja, imperie vil jeg ikke sige, men jeg har nok sådan lidt stor armbevægelse. Jeg vil gerne ud over Danmarks grænser, fordi jeg også ved, at de her smykker ikke nødvendigvis er så minimalistiske, som mange danske kvinder godt kan lide det her, du ved. Sølv og guld og meget strømlignet. Det er lidt mere, du ved, det er lidt mere bling på en eller anden måde. Det skinner lidt og henvender sig til kvinder, der gerne vil pynte sig og sådan gøre lidt ud af sig selv og sådan noget. Og det ved jeg, det er der også mange sydeuropæiske kvinder, der vil, og ikke kun danske. Så jeg vil gerne ud over Danmarks grænser. Det vil jeg gerne. Hvis jeg nu må spørge dig sådan, altså hvad gør du sådan for, nu har du jo selvfølgelig en blog, som jeg har indtryk af, har rimelig god succes, men sådan ligesom for at blive set, har du ud på messer, eller er det dig selv, der gør det, eller hvad det er? Ja, altså jeg gør det meste selv. Jeg har noget hjælp i form af nogle assistenter, nogle piger, der hjælper mig, men det hårde benarbejde, det gør jeg selv. Jeg tror, det er rigtig vigtigt at være synlig på de sociale medier, for eksempel. Det gør jeg rigtig meget ud af, både på Facebook og Instagram og Twitter, for lidt mere internationalt publikum. Så det er rigtig vigtigt, at man er vedholdende og poster noget interessant og noget relevant hver dag. Det gør jeg meget ud af. Ja. Jamen, jeg synes, det lyder rigtig spændende. Jeg synes, det er nogle rigtig fine ting. Jeg ved ikke, om du fik fortalt lidt om sådan noget som det, der ligger herovre. Jo, krystalarmbåndene. Som sagt, der er mange, der kombinerer vores læderarmbånd og krystalarmbånd for et lidt mere sjovt look. Og det er et armbånd fra vores sommerkollektion, der er der, og fra læderkollektionen. Og alt er 100% håndlavet i Danmark, så det er dansk design, og det er håndlavet, og det er der mange, der rigtig godt kan lide, ikke? Tusind tak skal du have. Selv tak. Og jeg glæder mig til at høre om, hvordan det kommer til at gå der i fremtiden. Jeg tror, at du går en lys fremtid i møde. Det håber jeg sandelig. Det var alt for Stil TV. Tak fordi I kiggede med.